Altså, min studiegruppe har betydet sindssygt meget. Alle kom hertil og kendte jo ikke rigtig særlig mange. Og nu har vi bare lært hinanden så mega godt at kende. Jeg ved godt, hvor jeg skulle hen, og verden brænder på. Altså, det er jo det er mine venner. Det der med at være ung i en helt ny by, det er dejligt, man kan være fælles om det. Hulles. Det er kraftigt, at jeg ikke er helt vildt gældig, at man har valgt. Det studie, man har valgt. Jeg kan ikke fede at gå uden i nogen. Så kan jeg skide godt. Hej hej.